altså, Hej alle sammen. Mit navn er Kevin, skulle jeg lige sige. Mit navn er Martin. Nej, jeg hedder Kevin. Jeg hedder Kevin, undskyld. Ja. Jeg er brain fart. Ja, det er undervisning, der forstyrres. I kan se ham i midten. Har vi med der? Han er meget lækker. Det er Mikkel. Han er vores pilo. Han er rigtig lækker. Han kan ikke blive tand. Vi er i gang med at lave en vlog, som nogen kalder det. Ja. Det er den 2. marts. 020312. I tænker nok, I er i skole, og I burde have time. Så tænker I fuldstændig korrekt. Man skal sidde på YouTube. Hvorfor tager man en HP og en E? Hvorfor kommer det ikke? Det var slet jeg ikke kan høre. Det kommer over. Han står og kigger på os. Skal du være med, Carsten? Vi er i gang med at lave en vlog. Så ser vi vores lærer. Vores lærer Carsten. Han er på Vores lærer vinden. Carsten. Han er... Ja, jeg vil lige få lov til at se ham. Han er i camera shy. Han er lidt bange for kamera, åbenbart. Meget flink ellers. Han er københavner. Ja, København. Hej alle sammen. Det er vores fans, som I kan høre i baggrunden. Vi har så mange fans, fordi vi har lavet så mange vlogs. Ja, det var vores første rigtige. Eller nummer 2 faktisk, fordi den første gik galt. Og nogen har mistet internettet. Ja, det er ikke godt nok. Det er Andreas i baggrunden. Det er Andreas i baggrunden. Han har de mest sjove ord. Kom Andreas. Kan du nu? Kom med et sjovt langt ord, som ingen forstår. Jeg tænker, det er farligt. Han har et lige om lidt. Kompensation. Der var den. Kompensation. Og med det vil vi slutte dagens episode. Ja. Vi ses alle sammen i morgen. I Hej må- hej. Hey,